Vi er så heldige, at der er nogle mennesker, der beskæftiger sig med andet end coronakrise og nedlukning af caféer. Og en af dem, han hedder Henrik. Hver år, der har du noget filosofi og initiativ til en eller anden filosofsdag. Kan du forklare lidt, hvad det går ud på? Ja, det er rigtigt. Det hedder Tales Dag. Og det er sådan en mærkedag, en fejringsdag, hvor vi hylder filosofi og videnskab, den filosofisk-videnskabelige tradition. På den dag, hvor det hele opstod ifølge traditionen. Mm-hmm. Tales siges at være den første filosof, og vi synes, at det her med kritisk tænkning, filosofisk og videnskabelig tænkning, det er noget, vi skal hylde og på den måde være med til at styrke og bevare. Men har man ikke sådan meget af de der filosofiske kredse, man kommer op og skændes med hinanden hele tiden, om hvem der har ret? Man diskuterer i hvert fald meget, jo, og man er jo meget uenig. Og det er ligesom også det, der er det, som faktisk er styrken i den filosofiske og videnskabelige tænkning, at man en siger noget, og de andre er så fri til at kritisere det. Man siger faktisk om Thales, han opfandt traditionen for at tolerere kritik. Okay. Så det handler om at tolerere at blive kritiseret, fordi det er den eneste måde, man virkelig kan få ny viden, det er ved, at man kritiserer hinanden og finder ind til det, som så er værd at bevare, og så smider det andet over bord. Men det, når man snakker om kritisere, så er det altid negativt. Er kritik også positivt? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Man kan også sagtens have positiv kritik. Komme med at sige, at hvad hedder det, på en måde, de fleste har nok godt af at få kritik. Det er positivt for dem at få kritik, fordi så går de ikke rundt og sige alle mulige mærkelige ting, eller gøre alle mulige dumme ting, som der egentlig ikke er godt for dem. Så på den måde kan kritik være meget gavnligt. Så længe det er konstruktiv kritik, så længe det, man kan sige, ment er et godt hjerte. Man siger for eksempel, det er ikke så godt at sige, du er dum, men man kan godt sige, den holdning, du har, er jeg uenig med. Og så kan man måske på den måde sige, ah, okay, jeg kan godt se, du har en pointe. Det skal jeg lige prøve at justere det, jeg egentlig mener. Nu er jo det i år den 28. maj, I vil fejre det. Hvem har I inviteret? Jeg ved ikke, om det er dig det, eller jer, der har inviteret. Ja, det er os. Det er, vi har altså en gruppe, der er filosofer og andre med. Og så sammen med Rundetårn i København laver vi det arrangement, og i Rundetårn. Og i år, der har vi inviteret, der skal vi jo tale om konstruktiv klimaangst. Mm-hmm. Så der har vi inviteret filosofen, eller professor i filosofi, Vincent Hendricks med, som han har været meget, meget på fjernsynet også. Og han har blandt andet sit eget institut for information og boblestudier ved Københavns Universitet, hvor han prøver at undersøge, hvordan de psykologiske og sociologiske sociale mekanismer, der gør sig gældende i vores moderne medievirkelighed. Så han er en rigtig stor kapacitet at have med, og har også været Men han er meget dominerende, synes jeg, men det gør måske ikke noget. han er meget medierne, tænker. Ja. Ja, det er rigtigt. Man ser ham meget. Han er også meget produktiv, så han er ikke kommet sovende til det, vil jeg sige. Og han er virkelig dygtig. Han har været redaktør ved det måske mest anerkendte filosofiske tidsskrift i 10 år. Så han er virkelig skarp. Men nu er det jo heldigvis ikke en enetale, så hvem har I ellers inviteret? Nej, det er det heldigvis ikke. Vi har også inviteret to andre. Og den ene, det er en klimaaktivist. Mm-hmm. Og hun er så også filosof. En ung klimaaktivist. Og det er jo ligesom i det klimaet, det er jo også ligesom de unges kamp. Og hende her, hun er virkelig, virkelig en dygtig og initiativrig filosof, som har været med til at starte den grønne studenterbevægelse. Mm-hmm. Også senest udgivet en bog, som hedder Vi er sammen om at mærke det, som handler om, hvordan unge mennesker kan finde deres rolle i klimakampen og prøve sådan at arbejde med deres bekymringer for klimaet. Så hende er vi også rigtig glad for. Hun hedder Esther Kjeldahl, jo ikke? Mm-hmm. Så hende er vi rigtig glad for. Sådan der. Og så har vi en klimafysiker med, som hedder Jens Hesselbjerg Christensen, og han har været med næsten lige fra starten til at lave FN's klimarapporter,
altså de rapporter, som der ligger til grund for meget af den politik og, og de retningslinjer, der er for, hvordan vi forholder os til, til klimaet i dag. Dem har han har været hovedforfatter på nogle af afsnittene, og har været med til, han har faktisk Nobels fredspris hængende på sit kontor, fordi som han var med til at modtage som del af FN's klimapanel. Så der er nok ikke nogen i verden faktisk, der ved mere om, hvordan klimaet er ved at udvikle sig end ham, tror jeg. Men er det ikke lidt gammelt æble, for jeg synes, det er en 67, der begyndte man allerede at snakke om forureningen og alt sådan noget. Men der var en eller anden beatgruppe engang, der sagde, det bliver først taget seriøst, når direktørens swimmingpool bliver forurenet, så det må virkelig være forurenet nu, siden alle snakker om det. Ja, det er rigtigt. Jo, man talte også om det allerede der i 60'erne faktisk. Og lidt også i 70'erne begyndte Al Gore jo også at tale om det, og andre også. Og det har der været god grund til jo, fordi at det er jo ikke gået den rigtige vej sidenhen. Der er kommet mere og mere forurening i luften, mere og mere flere og flere af de her drivhusgasser i luften, som gør, at kloden varmer sig op, og varmer sig lidt for meget op og lidt for hurtigt op. Altså nu er jeg så heldig, at jeg har fået sådan en ny mobiltelefon, der når jeg trykker på en bestemt knap, så kan jeg se, hvordan forureningen er i København. Så, ja. Men jeg ved ikke, om jeg kan bruge det sådan noget, fordi det er jo her. Ja, det er jo et godt spørgsmål. Men kan vi gøre noget andet, end at sidde og filosofere over det? Ja, vi kan gøre en masse, ja. Det er jo så den positive nyhed. Den negative er, at vi har et virkelig alvorligt en udfordring, en klimakrise, kalder man det jo. Og det er jo et virkelig alvorligt, formentlig den væsentligste udfordring, vi har i verden i dag. Det er klimaet. Den positive nyhed er så, at man kan gøre rigtig meget for at lade være med at forurene. Altså et eksempel er, at vi kan for eksempel køre på cykel i stedet for at køre i bil. Mm-hmm. For eksempel er det så måske svært, hvis man skal 50 km, så er det måske lidt langt for langt. Men det er sådan noget med at spise lidt mindre kød. Og politisk set, så kan man omstille vores energisystem, så det kører på vindenergi og solenergi, i stedet for de her fossile brændstoffer, der forurener. Og der er en masse gode idéer derude til, hvordan man kan ændre den her situation. Men er det sådan, skal vi så sådan halvvejs tilbage til stenalderen, eller må vi slet ikke bruge noget ny teknologi, eller... Altså, jeg kan da huske, at arbejdsmænd, de sled sig af hjælp, og inden de blev 60, så fik ikke engang gavn af deres pensioner. Altså, de har været glade for, at der kom motoriseret tilstand til inden for de fag. Ja, det kan man sige. Problemet er jo lidt med teknologien, at det er smart sådan for den enkelte. Der kan den være til gavn. Men når man ser sådan i det store hele, så stresser vi jo stadig. Stress er jo faktisk blevet en global pandemi, faktisk, fortsat fra corona, ikke? Så vi arbejder stadig meget hårdt. Nu er det måske mere en psykisk belastning. Så teknologien har også haft en tendens til at få os til, at den har måske ikke sænket arbejdsraten så meget, som vi kunne have ønsket os. Så måske er det meget godt at tænke lidt filosofisk over, hvordan kan det være, at vi ikke er blevet bedre til at udnytte teknologien, og nu er den så også begyndt at have de her udfordringer for vores klima. Har så den her coronakrise været til gavn for menneskeheden, at de alle sammen må tage det roligt og ikke fare rundt hele tiden? Altså, Søren Kierkegaard, han sagde, at alle latterlige ting, for det mest latterlige, det er at have travlt. Han gik også meget rundt, har jeg forstået, og filosoferet over tilværelsen. Ja, det er rigtigt, og det gjorde, det gjorde han også, og det gjorde han sagtens, fordi han havde arvet en masse penge. Så. men jeg synes, han har lidt en pointe, og det kan godt være, at det har fået nogen til at slappe lidt mere af og reflektere lidt bedre. Hans pointe er, at det handler om at reflektere, i stedet for bare at gå fra det ene gøremål til det andet, så også lige tænke over, hvad er det, jeg egentlig gerne vil, ikke? Og hvad er det, jeg vil med den her teknologi og det her nye stykke plastik, eller hvad det kan være, jeg har, ikke? Ja. Så den der refleksion, tror jeg faktisk, på en måde, lidt i sjov, så siger jeg til folk, at
at under coronaen, der har jeg ikke rigtig ændret mig så meget, fordi filosofi, det handler alligevel om at sidde på sofaen og prøve at spekulere over, hvordan man kan få lidt mening i alt i tilværelsen, sådan absurditeter. Okay. Og på en måde er vi alle sammen blevet sådan lidt filosofer af den her corona, kunne man måske håbe i hvert fald. Ja. Ja, men, men hvad forventer man efter sådan, hvor mange timer var det her filosofiske møde? Det var, debatten var halvanden time. Okay. Er det så indvejs af nogen, der sidder og prædiker? Eller hvad? altså det bliver, nej, der er også til spørgsmål fra publikum helt sikkert. Mm-hmm. Det er en vigtig del af det, at hvis dem, der kommer, har noget at spørge om, eller en kommentar, et eller andet, de gerne vil sige til de her paneldeltager, og til dem, der er der, så er de meget velkommen til at stille spørgsmål. Så vi prøver på at i hvert fald give nogenlunde god tid til det her. Hvad får man andet end kaffe? Og skal betale, jeg tror, var det 110 kroner, man skulle betale for at komme ind? Ja, 110 kroner, ja. Så får man indgang til rundetårn, og der er også... Så får man et glas vin, hvis man har lyst til det, og nogle lækre talestage, småkager. Mm-hmm. Og der er også noget udstilling i rundetårn med sådan noget, der hedder Sculpture to Sculpture, som er inspireret af skulptøren Willy Ørskov, mm-hmm. Som også havde bare sådan, han var sådan en filosofisk skulptør. Han mente, at skulpturer, de var sådan en form for bevidstgjort filosofi, kan man sige. Okay, ja. Ja, men er det helt op på toppen? Altså, der er fandme langt op til rundetårn for at få overblikket. Nej, det er ikke helt op i toppen, fordi det er i midten. Der er sådan en stor bibliotekssal. Okay. Oven på Trinitatiskirken, faktisk. Så det er i midten af rundetårn, at der er en ret stor sal, hvor man kan være. Så der er god plads også. Nu vi skal jo holde lidt afstandskrav. Der er lidt afstandskrav og den her slags ting, men der er god plads deroppe. Skal man have et coronapas for at komme ind, eller hvad? Ja, det skal man. Det skal man, ja. Og man skal have den der, selvfølgelig. Ja, der er alle de der coronakrav, der man skal have en maske på, men ikke når man sidder ned, så kan man godt tage den af. Og der kommer ikke til at være helt så mange billetter udbudt, som der plejer. Hvor mange regner I med, I gerne vil have? Jeg mener, vi udbyder 70 billetter, ja. Okay. Men hvordan får I råd til sådan nogle arrangementer? I er vel ikke statsstøttet, eller hvad? Nej, det er faktisk ikke rigtig, det er ikke støttet. Det er mere folk. Det er folk, der støtter det. Dem der gæster ved arrangementet, de støtter det ved at vi entréindtægten er. Okay. Så den vej rundt. Vi har sådan nogle samarbejdspartnere, som vi er glade for. For eksempel har vi en boghandler, Trianglen Antikvariat, som der har doneret nogle bøger. Så hvis man kommer med en bog, så kan man kigge på de bøger, vi har, og så kan man tage dem, og så kan man bytte. Så det er sådan noget bogbyt. Man kan også bare tage en bog med hjem, hvis man ikke lige selv har en bog med, og så skal man bare lige aflevere den tilbage næste år. Vi havde en lykkeforsker, jeg har også talt med dig om Mike Viking på et tidspunkt, og han foreslog faktisk det der med bogbyt, det er noget, der kan være med til at ryste os sammen og gøre os lykkelige. Så det tænkte vi, det skal vi også lave her. Og det var Trianglen Antikvariat. Hvad tid på dagen er det? Det er klokken 7 om aftenen. Altså klokken 19? Klokken 19, ja. Mm-hmm. Fredag den 28. maj. Hold da. Så på dagen, hvor det var den dag, hvor tale solformørkelse indfandt sig, som der ligesom var det der følge traditionen sat gang i hele det her filosofiske videnskabelige tradition. Men hvad kan man bruge sådan nogen som jer til? Altså, tænker du filosofer? Ja. Ja. I tømmer jo ikke skraldespand og sådan noget der. Hvad for noget? Nej, I tømmer jo ikke skraldespand og sådan nogle ting. Nej, det er rigtigt. Der er sørger også brug for sanitetsarbejder. Og der er også brug for filosofer til at ligesom... Sende sagen på spidsen? Det kan man sige, sat staten på spidsen og prøve at finde ind til, hvis jeg skal bruge Kierkegaard igen, så synes jeg, han sagde noget meget sjovt om H.C. Andersen. Han sagde om H.C. Andersen, de boede jo i København samtidig. Han sagde, H.C. Andersen, han ved, hvor han kan skrive om lykkens galoscher.
Men jeg ved, hvor skoen trykker. Ja, det var... De kan også være morsomme, kan jeg høre. ja, han var god til det. Så jeg tror, at filosofer er relativt gode til at finde ud af, hvor skoen trykker. Fordi de ikke har et specifikt område. Vi ser sådan, prøv at kigge på hele puslespillet på en gang, mens videnskaberne de ser sådan en puslespil bredt af gangen. Så har vi lidt det der med lidt større overblik, som gør, at vi kan have en lidt bedre fornemmelse for, hvor skoen trykker. Men bliver I så taget sådan pænt imod og sådan noget? Fordi det plejer at være sådan noget kvævlander og sådan noget, man bliver betegnet for, når man har mening om alt muligt. Ja, det kan man måske godt. Det kan godt være... Ja, heldigvis, det er bare mig, der stiller spørgsmål, og du skal heldigvis svare på dem, men altså, ja. Ja, det er en god pointe, hvis jeg kan godt se dilemmaet. Der er et dilemma i det, at man gerne vil sige noget, som der nogle gange kan træde folk over tæerne. Hvis man skal sige tingene, som de er, og som man ser dem, så kommer man ind imellem til at træde nogle over tæerne, og så vil de måske sige, du er bare en kværuland. Og nogle gange kan det jo godt være, men det er fordi, man tager fejl af det, man står og siger. Men nogle gange, så kan det også være, at det er en forsvarsmekanisme. Mm-hmm. De siger, at du er bare en kvævulant, og så er det egentlig... så går de hjem, og så tænker de videre over, og de tænker, okay, måske havde han alligevel en point. Ja. Men at det handler i hvert fald om at sige noget, som, hvor der er en eller anden... hvor man har et komme med nogle gode begrundelser for det, man siger. Ikke bare sige, jeg mener. Mm-hmm. Så husk også at sige, jeg mener på grund af det og det. Mm-hmm. Jeg plejer altid at berolige folk, der er meget yngre end mig, ved at fortælle dem, ah, bare roligt, det var endnu værre i gamle dage. Er folk blevet bedre til at filosofere over tilværelsen, eller er det stadigvæk motorvej og biler og formering? Ja, det er et godt spørgsmål faktisk. Jeg tror, på en måde har vi adgang til mere information. Mm-hmm. Ja. Og på den måde er der sådan en bedre grobund for at have noget at diskutere over og filosofere over. På den anden side så er det også næsten et bombardement af information, så vi har måske ikke den der ro til at sætte os og tænke tingene igennem. Filosofi, det tager tid. Mm-hmm. Det opstod der, hvor man begyndte at have tid til at tænke. Så hvis man skal være god til at filosofere, så skal man finde nogle rum og et eller andet tidspunkt i dagligdagen, hvor man har tid til at sætte sig og have noget ro og tænke. Så jeg ved ikke, om folk er blevet bedre. Jeg tror det. I en vis forstand tror jeg, fordi vores uddannelsesniveau er blevet bedre. Og vi har også været, altså for eksempel for 100 år siden, hvor kvinder ikke engang rigtig gik i skole, mange af dem. Ikke? Ja. Så på den måde er der blevet rigtig gode muligheder for at filosofere godt. Så det gælder om at gribe de muligheder. Men samtidig er det også det er svært at finde den der tid og ro til at tænke også. Men det vil jo egentlig sige, at hvis man er arbejdsløs, så er man meget mere heldig i at tænke over tilværelsen. Hvis man skal se noget positivt i det, så kan man godt bruge, så kunne det måske egentlig være en mulighed for det her, for at tænke over tilværelsen. Det kunne man godt forestille sig. Altså, der var, ja, selvom man ikke har et arbejde, så kan man jo sagtens gøre sådan nogle vigtige tanker omkring livet, mm-hmm. som kan gavne en videre frem, og også gavne andre, som man taler med. Og ja, tilbage igen, hvad handler emnet om i år? Og det handler om klimaet, om den angst, vi har for klimaet, altså klimaudviklingen med den globale opvarmning, og hvordan vi ligesom kan forholde os til den angst, og den bekymring, som vi har for klimaet. Det er sådan lidt et dilemma. På den ene side, så har vi et virkelig alvorligt, en meget stor og alvorlig udfordring i forhold til den her opvarmning af kloden. Og på den anden side, så går det heller ikke, at vi panikker helt, men vi skal heller ikke blive sådan helt apatiske over, at det hele er helt af helvede til, så der er ikke noget at stille op. Vi er jo nødt til at finde en eller anden balance, hvor den her angst og bekymring, den motiverer os til handling, til konstruktiv handling, så vi kan få bugt med klimaproblemerne og skabe en i bedste fald en endnu bedre verden, end vi ville have haft, hvis vi ikke havde haft de her problemer.
Men nu vil vi lige komme tilbage til, at vi har, den alder, vi har snart hørt på den for 50 år. Og nu snakker man om, at det hele skal være løst cirka i 2030. Altså, når man tænker på det der klima, det er det ikke en stor ting. Altså, hun var lidt heldig, hende der, den 14-årige, der satte sig ned og strækkede. Ikke? Altså, det kunne man da alle tage. Men det, jeg ved sgu ikke, hvor meget det hjælper. Herinde på Nørrebro, der er vi da fundet ud af, at alle det der gennemkørende trafik, det kan man kun stoppe ved at sætte nogle pæle i vejen, så kører det ikke den vej. Og det brokker selvfølgelig alle chaufførerne så over, men os, der bor, det kan vi godt lide. Er det sådan, skal man være mere konkret som person, eller skal vi vente på, at FN de finder på noget, eller hvad fanden det? Ja, altså, ja, det er der. Det er virkelig også en god noget, vi faktisk vil diskutere i Rundetårn. Det her med, er det den enkelte selv, eller er det politikerne, der har ansvaret for det her? Mm-hmm. For eksempel Esther Kjeldahl i hendes bog, som jeg har haft fornøjelsen at læse her forleden dag, hun skriver, hun synes, at for meget ansvar bliver lagt over på os som forbrugere og som individer, fordi i virkeligheden er det politiske beslutninger, der ligesom virkelig rykker noget. Og det er jo et godt eksempel, det der med at lave sådan stopklodser, så bilerne ikke kan komme igennem, ikke? Så er der ligesom ikke noget at gøre. Så man kan godt sige, at vi skal presse på for politikerne. Der kan man jo demonstrere. Den grønne studenterbevægelse har en stor demonstration på næste lørdag. Og så kan man jo demonstrere og på den måde vise sin utilfredshed, og så kan man håbe på, at politikerne lytter til det, og måske også erhvervslivet lytter til det. Men altså, det er jo lot. På den anden side, så havde regeringen jo også for nylig havde de sådan en idé om, at vi skal til at lave noget lovgivning for, at man skal spise vegetarisk, tror jeg det var, et par dage om ugen i de offentlige institutioner. Men det kom de jo ikke igennem med, fordi befolkningen var virkelig sure over det, at det skal de ikke bestemme. Okay. Så det er lidt en svær situation. Der er også noget liberalisme over det hele. Altså, vi er min egen lykkes med og sådan noget der. Ja, det kan måske. Der er i hvert fald nok ingen tvivl om, at for at vi skal løse de her klimaudfordringer, så skal vi samarbejde. Mm. Det er noget, som vi skal løse i fællesskab. Ja, fordi, kan ikke gøre det helt alene. I min gård, der har de nemlig fundet ud af, at man reducerer dem, hvor man bare kan smide alt affald i, og så skal man sortere det i plastik og metal og alt sådan noget. Og jeg kom til at se på, hvad jeg havde fået fat i plastik bare den sidste uge, og tænkte, jamen, jeg er da ligeglad med plastik. Hvis de kunne lave noget andet produkt, der kunne opløse sig selv efter, altså så ville jeg da være mere lykkelig, end jeg skal stå der og rave med plastik i den der, og metal i den der, og ja. Det er også på en eller anden måde sådan nærmest en lidt straffeaktion, synes jeg, desværre. Ja, altså at at det er meget overlagt til forbrugerne hele tiden, men producenterne, ja. de løber sgu langsomt, altså. Ja, det er også det, det er også det, der er udfordringen, det her med, at hvis vi går og tror, at det hele er vores egen skyld og vores eget ansvar, så glemmer vi måske at have fokus på, at det også er nogle producenter, som du siger, der kan lave nogle lidt bedre produkter, nogle lidt mere miljøvenlige produkter. Mm-hmm. Der er jo masser af innovationsmuligheder i industrien i forhold til at lave bedre produkter. Mm-hmm. Det de så vil sige i industrien, det er, at de siger, jamen, vi vil da gerne lave nogle bedre miljøvenlige produkter, hvis politikerne tvinger os til det. No. Og hvis de ikke gør det, jamen, så siger de så kan vi ikke overleve konkurrencen. Men der skal vi passe på med, tror jeg, også hele tiden at smide aben videre. Ikke? Mm. Vi er nødt til alle sammen at tage noget ansvar, også tænke lidt etisk. Mm. I vores egen dagligdag, der handler det jo ikke bare om, at nu skal jeg have noget for noget hele tiden. Der gør vi også nogle gange nogle ting, som vi gør, selvom det måske ikke kommer os til gavn, så kommer det andre til gavn. Og det kan man ordentligt købet gøre os glade, faktisk. På den måde kommer det også til gavn. Men altså, jeg tror, man skal passe på med at tale for meget om bare, hvad får jeg ud af det. Mm. Men også se på, at vi har en klode, som vi skal passe på. Mm-hmm. Og så er vi måske nødt til at lide nogle afsavn, for at vi kan passe på den klode. Ja, for det ser jo også ud til, jo tættere vi bliver sammen, jo større sandsynlighed er, at vi får at blive smittet. Ikke? Det har vi oplevet det sidste halvanden år snart. Ikke? Altså. Ja, der er på den måde er der en sammenhæng mellem klimakrise og pandemi, altså Al Gore for eksempel talte om det blandt andet længe før corona
krisen, at den her globale opvarmning kan også føre flere pandemier til sig. Mm-hmm. Og, så nu er jeg jo ikke ekspert i klima i klimaproblemer, men en af tingene er, at vi klumper os meget sammen i byer, og jo mere klimaopvarmning, jo mere så bliver der mindre land at bo på, og så klumper vi os mere sammen, og så kommer der endnu større spredning, og plus at dyrene de kommer til at bevæge sig nye steder hen, fordi at klimaet ændrer sig, og så kommer de til at være sammen med nogle andre arter, som de ikke er vant til, og så kan der også komme smitte. Det er lidt sådan, corona startede, at der var nogle dyrearter, som egentlig ikke skulle have gået rundt om, gået blandt hinanden, som det så smittede hinanden, og til sidst så smittede de mennesker. Så der er en sammenhæng der. Her den der, hvad var det, den 28. Hvad er din rolle? Hvad er det i hvert fald, sådan corona startede? Hvad er din rolle? Min rolle er, at altså jeg er med til at organisere det, mm-hmm. og jeg sidder så og jeg er så ordstyrer også. Det er min rolle i panelet. Får du så noget at skulle have sagt? Nu må vi se. Vincent, han taler jo meget. Ja. Nej, men altså. Så bliver han sur. Nej, spørg til side. Jeg er der for ligesom at stille spørgsmål. Det er sådan min hovedrolle, mm-hmm. og høre deres mening om de her ting. Kommer det ud på en bog, eller hvordan? Det er min hovedrolle i hvert fald. Om det kommer ud på en bog? Ja, det I sidder og finder på der, i år efter år i Rundetårn. Nå, nu giver du mig gode idéer. Så det har jeg faktisk ikke tænkt over, om at det skulle være en bog. Umiddelbart ikke, men altså i hvert fald så ligger vi plejer gerne at lægge vores debatter op på vores hjemmeside, som hedder talesdag.com. Mm-hmm. Altså Tales, ligesom filosofens navn, THALES, talesday på engelsk, mm-hmm. talesday.com. Så der kan man faktisk se alle de forrige års debatter om forskellige emner. Okay. Og det kostede 110 kroner, det var i Rundetårn, og man skal bestille det via nettet, ikke? En billet? Jo, man bestiller det via, man går ind på Rundetårns hjemmeside. Okay. Og det er Rundetårn i København, ja. Skal jeg lige huske at sige. og man skal lige huske, at hvis man skal have en coronatest, så var den kun i 3 dage, og hvis man er vaccineret og har fået det sidste stik i dag, så går der 14 dage, før man kan få et coronapas. Okay, yes. Jamen, jeg vil ønske dig held og lykke og god arbejdsløs, og dejligt, at jeg kunne snakke med dig. I lige måde, det var en fornøjelse at tale med dig også. Ja, ha' en god dag. I lige måde, ja. Hej.